Jeg har valgt om integrationspolitik i min indledning. I denne opgave undersøges integrationspolitikken både i Danmark og andre udvalgte lande og relaterer til 7 overordnede mål for integrationspolitikken. Der tales om de forskellige metoder, der bruges til at integrere udlændinge i forskellige lande, specifikt med fokus på uddannelse og arbejde, og denne danske stats indsats for at integrere indvandrere, både unge og ældre. Vi undersøger statistikken, som vil give et bedre overblik over de forskellige partier og vælgers holdning til integrationspolitik. Problemformulering. Hvad skal den danske stat gøre for at integrere udlændinge? Hvilke grupper udlændinge integreres bedst i det danske samfund, og hvorfor? Hvad er de forskellige partiers holdninger til integration af udlændinge? Og hvordan kan vi i Danmark forbedre vores integrationspolitik i forhold til andre lande? Jeg starter med 3 integrationstyper. De 3 integrationstyper, den ene er, den viser hvilke integrationsformer der er. Assimilationsformen er ensliggørende. Dette er når en etnisk gruppe eller en person tilpasser sig til den anden kultur, altså her i Danmark. Dem, der kommer her til landet, skal tilpasse sig de danske normer og værdier. Segregationsformen er adskillelse. Dette menes med, at forskellige racer, sort og hvid, de ikke holder sig fast og nægter integration. Eller de holder sig fast. Pluralistisk integration er en sammensmeltning til en helhed. Dette er en gensidig tilpasning i et givende samfund. Det danske samfund skal give plads til indvandrere, så de kan bibeholde samtlige ting fra egen kultur, og de skal også tilpasse sig det danske samfund. Hvad er de forskellige partiers holdninger til integration af udlændinge? Politikernes holdninger inden for integration er, at alle mennesker har forskellige holdninger til hvorvidt der skal flere indvandrere ind i Danmark. Selv politikerne er uenige. De er dog enige om, at folk skal i arbejde og uddannelse ret hurtigt. Venstre mener, at de skal sikre de nyankomne et integrationsprogram og derefter få kontanthjælp. Hvor Socialdemokraterne mener, at man skal fjerne starthjælpen, og at der skal begrænses af indvandrere, så vi kan have bedst muligt, så vi kan integrere de andre bedst muligt. I Danmark har udlændingepolitik været et stort problem, og derfor prøver vi at gøre det bedre. Hvad kan vi så gøre i Danmark for at integrere udlændinge? Der er blevet lavet 7 nationale mål for at gøre det bedre, og vi i fællesskab skal være nytænkere og forbedre vores samfund i Danmark. Den handler om, at vi skal
stoppe rygning og stoppe fedme, både for børn og voksne. Og det skal de også integreres ind i, for at vi kan blive et bedre samfund. Men ja, her. For eksempel, den sociale ulighed, sundhed skal mindskes, flere børn skal trives, flere voksne skal trives, vi skal være røgfri, vi skal have færre børn overvægtige, og alt det skal indvandrerne integreres i. Glemte også at vise før Folketingets de to forskellige meninger. Det er Venstre og Socialdemokraterne taget op mod hinanden. Hvis man så tager Dansk Folkeparti, vi ved, der er meget imod integration. Har vi her. De mener, det er blevet bedre siden 2002 i væksten af antallet af udlændinge. Men som vi alle ved, er de meget imod, at der kommer indvandring i Danmark. Så har vi også her, hvad der gør bedre med uddannelse og arbejde. Det er en side, der er svært at finde, men jeg har prøvet at give dig linket. Nu skal jeg lige se. Her kan du se, hvad hedder det så? Side 19 her er uddannelse og arbejde. Den her tabel, den viser, at unge fra 16 til 21-årige, der er i gang med en uddannelse i 2014, eller 2013-2014, at kvinder klarer sig væsentligt bedre end mænd. Her kan man bemærke, at 65% herovre, tror jeg, er i gang med ungeuddannelse. Det er tæt på tilsvarende til kvinder med dansk oprindelse på også 65%. Drengene følger dog også godt med i uddannelse. Og arbejde. Den her tabel viser unge fra i januar 2013 er der 556.000 personer i job i Danmark. De er mellem 16 og 64 år. Blandt dem er der 234.000 indvandrere. Og efterkommere. Figuren viser, at de ikke-vestlige er der 47% i beskæftigelse. Og det er et godt tal i forhold til hvad vi vil frem med til, at de skal komme i arbejde og uddannelse. Det viser sig, at det
det er unge, der gør det, og ikke så mange voksne, der tager uddannelse, men der er mere og mere hyppighed med det. Fordi at de gerne vil integrere sig i vores samfund. Men hvad kan man ellers gøre for at få dem integreret godt nok? Og der har vi, der kan vi måle os op med Canada. De er nemlig rigtig gode til at integrere folk. Hvis vi sammenligner med Canada, har Danmark en større antal flygtninge end økonomiske indvandrere. Danmark ligger på 14. pladsen med integration, hvor Canada og Sverige ligger i toppen. Dette skyldes Danmarks stramme regler for familiesammenføring og opnåelsen af statsborgerskab. Men sammenligner man dem politisk, ligger Danmark højere. Canadas succes er et pointsystem, de indførte i 1967. Derfor har de modtaget motiverede indvandrere, som har bevist, inden de kom ind i landet, at de er gode til at integrere sig. Det er måske en god idé at indføre det i Danmark. Selvom vi har den der test, som man kan tage for at blive statsborger, den er bare ret svær for mange. Selv en dansker kunne have svært ved at gennemføre den test. Konklusion. Mange mennesker kommer til Danmark hvert år i håb om at blive integreret. Nogle mennesker er imod, og andre er for integration i Danmark. Selv politikerne kan være meget uenige, når det gælder integration i Danmark. Tager man Venstre og Socialdemokraterne, er de begge enige om at få folk i arbejde og uddannelse, hvor modsat at DF ikke vil have for stor indvandring ind i landet. Men det er et krav for alle, at man gerne vil have dem i arbejde og uddannelse. Regeringen har derfor 7 mål, de vil gøre for at integrere folk ud fra bedst muligt. Alligevel er der meget, vi skal lære endnu. Canada er nemlig et af de lande, der er bedst til at integrere de mennesker, der ønsker at komme ind i deres land. Dette skyldes blandt andet, at Canada bruger statsborgerskabet som middel til at integrere, hvor Danmark kun har en tredjedel af indvandrere og flygtninge, der er statsborgere. Dette kan skyldes Danmarks stramme regler. Samtidig i Danmark er uddannelse steget drastisk. Det ses, at de unge kvinder tager føringen med at uddanne sig, men drengene er også godt på vej, men størst er udviklingen for indvandrere. Men størst er udviklingen for indvandrermændene. Den er steget med 1,1, og kvinderne hele... Det er noget vrøvl, der står her jo så. Det er kvinderne, der er steget. Altså mændene er steget 1,1, og kvinderne med hele 3,5%. Når det handler om vælgerne, kan man i dag se, at der er 32% af vælgerne i dag, der vil sætte kryds. Altafgørende, hvordan udlændingepolitikken bliver. Dem fra 18 til 29 viser tydeligt med en procentdel på 44, at udlændingepolitikken spiller en stor rolle. Hvorimod der kun er 28% af dem 60 og over. Ligeledes med indvandrere i arbejde fra januar 2013 er der 556.000 personer i beskæftigelse. Blandt dem er der 234.000 indvandrere og efterkommere i erhvervslivet. Dette er gode tal for Danmark, og set på den anden side ville økonomien falde, hvis man udviste alle, der søgte ind i Danmark, da der er flere og flere indvandrere, der også gør gavn